Nikolaj, det bliver til et 4-4 resultat her på hjemmebane i årets sidste hjemmekamp og årets sidste kamp i den her halvsæson. Kan vi stå og være tilfredse med det her resultat? Ja, altså, som kampen skrider frem, så ja, det kan vi godt, fordi at når man er bagud 4-2 med 20 minutter igen, så skal man være mere tilfreds med 4-4. Men jeg kan ikke stå og være sådan rigtig glad, for jeg synes, at vi spiller en fuldstændig håbløs midterste 50 minutter, som gør, at Fredericia overhovedet kommer ind i gang. Altså, jeg er mere skuffet over, at vi ikke vinder, end at vi får det ene point. Det må jeg indrømme. Ja, du siger selv, at der måske er en periode i den her kamp, som ikke er helt optimal. Hvad er det, der går galt? Jamen, jeg ved ikke om, altså, Fredericia bliver hjulpet i gang af en håbløs dommerkendelse, eller dommerkendelser. Jeg ved ikke, om han var gået på tidlig juleferie. Det var i hvert fald langt under middel. Men sådan er det jo nu engang, og så synes jeg fuldstændig, vi taber koncepterne. Altså, folk spiller, hvad de synes er godt i øjeblikket, glemmer aftaler og glemmer vores koncepter, og så falder sådan nogle ting bare fra hinanden i den her række. Altså, det synes jeg er for dårligt. Og af en eller anden grund, så når vi kommer bagud 4-2, så får vi samlet os sammen, og folk vender tilbage til det, vi startede med, og så kommer vi flot igen, som selvfølgelig er rart. Og når vi skal se på den halvsæson, vi har haft, så får vi alligevel 4 point i de sidste 2 kampe her. Hvis du skal se tilbage på den her halvsæson, kan vi så stå og være tilfredse? Nej, det synes jeg bestemt ikke, vi kan. Altså, vi starter godt, og vi slutter godt. Lidt ligesom den her kamp, faktisk. Men alt det imellem, synes jeg, var helt håbløst. Vi spiller langt under middel i mange af de kampe, vi tager over i midten. Så får vi hævet vores niveau til foråret, og så får en lille smule af de marginaler, som jeg trods alt også synes har været imod os i det her halvår med os, så kan vi lave et forår ligesom sidste år. Og der er nok mange, der har set frem til den her juleferie. Hvad skal du bruge din på? Jamen, jeg skal arbejde et par uger nu her op mod jul, og så tager jeg på en ferie til de varme lande hen over jul og nytår, og får koblet lidt fra og slappet lidt af, for at vende tilbage med noget ny energi til januar.